så jeg har simpelthen ikke set. Den her vej forbinder med den anden vej på den anden side. Og det kan vi lige tjekke ud fra den her vej ind og... Ja, så er det den anden vej, vi skal. Der er kortere der. Men den her vej kan man simpelthen køre på tværs over til den anden vej op her. Og jeg tror simpelthen, den her vej, den ender blind. Og har jeg vist, det er bare ned til sådan noget vindmølle halløj. Men man kan ikke køre op til det der Half Moon Cove herop, fordi den ender blind med nogle stenvæg som det her. Og det er også blindvej, det er ned til sådan noget vindmølle halløj. Og jeg håber, at videokameraet kører. Ja, simpelthen her vejen ender her. Og man kan ikke komme videre her, så det er simpelthen, man kan komme over på den anden side. Men den her vej, den ender nede ved nogle, det her det er bare sådan nogle blinde veje her. Ja, og den styrer rigtig dårligt, så det var ikke helt god idé. Og det er slet ikke sikkert at køre op igen her. Ja. Men jeg har faktisk ikke noget rustning på nu. Og vi er blokeret her. Og der er en mega stejl bakke her. Jeg er ikke sikker, at jeg kommer op ad den der. Kom så. For hulen der. Så kommer det her hen af. Men jeg må sgu lige skyde de her dyr her. Kom så. Jeg kom. Så nu glider jeg rundt. Men nu ved jeg det. Jeg kan komme på tværs, så nu skal jeg lige, det er fordi jeg har kørt her, og så har jeg simpelthen ikke set den vej der. Men der var simpelthen en anden vej også, så jeg må køre tilbage. Jeg skal ikke ned sydpå her. Jamen, det er simpelthen, det ser man ikke. Når man kører her, så ser man ikke lige den vej kører op her. Så jeg simpelthen kørt forbi. Ja, selvfølgelig ikke, at man ses. Hvis man er lidt vågen, kan man selvfølgelig ses den vej. Man kører simpelthen tilbage. Men der var simpelthen en anden vej et andet sted. Og jeg skal ikke køre ud over kanten her.
Det her spil har ikke som helst at gøre med biler eller noget, men de er der. Jeg synes simpelthen, der er en til vej. Jeg vil op der. Måske. Der var vist et eller andet vej mere. Hvor det var her måske. Ja. Heroppe der. Men jeg tror faktisk, det er bare op til toppen af den by. Første sal her, ja. Det er det simpelthen. Og mega skræmt nede, skal ikke køre over det. Cape Corinth. Og det er simpelthen og oppe på toppen her, det er meget smart der. Og så kører man ned her til højre. Men man kan simpelthen komme på tværs af de veje her. Og det er den blinker op til den by der bare oppe på toppen. Begyndt at glide. Man kan ikke rigtig gøre noget, man er nødt til at tage gassen helt af. Ja, men jeg har, det er jo sådan Bristol Hawk. Det er jo meget level, det er en level 1. Ja. Jeg har ikke noget rustning på. Jeg skal lige reparere bilen der. Tage en lille riffel. Men det hedder en Bristol Hawk, og den kan få mange størrelser der. Og det er sådan en lille begynder, man kan skyde med alle åbespillet der. Jeg skal lige have repareret bilen her, men det er altså ikke meningen, at jeg skulle til at sidde flere timer igen der. Men jeg mistede en masse videoer på vej op den her vej her. Men ved du hvad, der er nogle, jeg må simpelthen tage min rustning på. Jeg tror, den kraftige Ghost rustning. Hedder Ghost Armor, som jeg har i Tier 2. Og så har jeg nogle lidt kraftige støvler. Og jeg tror, at sådan et sæt koster små 1000 kroner i dag. Men lige tager rustning på her. Og der er sådan nogle alopi dyr. Og så bliver jeg nødt til det her rustning her. Så og vi skal til venstre, og vi rammer en vej der. Og
venstre hernede. Kom fra højre af. Op til højre skal vi ikke. Og skal vi, men du ved det som at man kommer op tværs over her. Den vej her. Ja, men jeg vil jo lige kigge, fordi jeg fik slet ikke optaget, jeg mister alt det video. Men det er også lidt begynderdyr. Det hedder en Sabracuda eller et eller andet der. Det er også lige meget, men det var lige for at vise den. Og det er sådan nogle begynderdyr, der er næsten ingen penge i. Men der kan godt være lidt penge i, hvis man er heldig. Og de træer, de er ikke gennemsigtige, eller... Ja. Men jeg har mistet flere timer video, fordi jeg ved ikke, om man får set den her, men det er et dyr, der hedder beryle. Og det er ikke særlig holdt. De hedder, de får forskellige størrelser der. Det er bare sådan lidt, de hedder beryle. Jeg ved ikke, hvad der er. De kan faktisk give rimelig meget skade, når de er større der. Ja, det er sådan helt begynder. Det er sådan noget, man kan skyde som begynder der. Men så må jeg simpelthen lave en ny video en anden dag. Og jeg tror simpelthen, de bruger deres missioner, og folk skal køre rundt og ordne ting. Jeg tror simpelthen, at de bruger de her veje til her. Og man skal køre ned til det ene sted og aflevere det ene og snakke med den anden, og så skal man tilbage og aflevere alt muligt åndssvagt der. Men de missioner gider jeg ikke bruge med. Det er hvad jeg skulle prøve der. Man får nogle gratis ting. Men flot var jeg blevet imponeret over, hvor flot det var heroppe. Og fandt ud af, at det vil da simpelthen optage en video her, man kører her. Og gå lidt på jagt og miner. Simpelthen også en vej hen ind her. Jeg tror simpelthen, jeg har været her. Det er til jeg kan kigge på den her. Men en god ting, det er lige at kigge på, hvad er for nogle level. Det er den level 2. Min ledning på min mus. Og sidder jeg vagt der. Det hedder den, der hedder Cornuculas, og de får forskellige størrelser. Men det er sådan en helt begynder en. Altså som ny spiller, man kan skyde der. Og der er sådan en her igen der. Sanddims. De er typisk ude i ørkener. Det er sådan sandorms, så der er Sabacuma. Der er ikke noget loot. Men jeg ved simpelthen ikke, om det er blevet optaget på video, men jeg var herude og forklare. Der ligger nogle hangarområder, så kan man simpelthen også køre ned her. Der er 2 steder der. Jeg tror, at det går i rundkreds. Ja, det gør det, at man kommer ud. I gamle dage, der havde spillerne sådan nogle dyre rumskib. Den eneste måde at komme ud på en rumstation. Så havde de nogle hangarer, men rumskib blev fjernet, og så fik alle spillere mulighed for at få sådan et eget rumskib her. Og så alle dem, der ejede de der dyre rumskib, de har givet 20.000 kroner for, at de mister deres rumskib. Og så har de fået sådan en hangar gratis.
Der får man sådan en skøde, og det bliver solgt for, ja, rigtig, det koster garanteret 20-30.000 eller en helt på nat. Men jeg tror, jeg har lige været rundt her. Og der er 2 spillere, der er på jagt sammen her. Der var mørkt, der købte her. Jeg kom vist ikke med på videoen, fordi hukommelseskortet var fuldt. Men jeg tror simpelthen, den kørte, vejen her kørte en stor runde. Nede ved de hangar der. Og jeg kørte lige ned og kiggede, men kommer slet ikke med på videoen. Men de har ikke rigtig nogen funktion spil. Jeg tror simpelthen, det var den vej nedad. Ja, jeg kan godt kigge. Det var det, jeg kørte lidt vildt her. Men man kan køre ned og kigge hernede og ned og køre. Og man kan nemlig også komme den her vej her. Men der er nogle spillere, der ejer det. Der er sådan nogle estate-terminaler. Og det er ikke tæt nok på. Eller jeg tror simpelthen, man skal være ude af bilen for at bruge den. Og man højreklikker på alt der. Det kan man se. Det er en spiller, der hedder Trine Tras. Og der er offligt og alt muligt der. Og der får man sådan en skøde. Men jeg har ikke rigtig nogen funktion nu. Det kan være, det kommer der. Og alt bliver solgt til, kan koste 30.000 eller noget helt godnatbeløb. Og de har ikke rigtig noget funktion. Og der er noget inde i bygningen, men de gider ikke gå ud der. Og man kan vist komme deroppe også. Og da det, så kunne jeg ikke huske, hvor jeg kom fra. Og jeg har simpelthen teleporten her. Det er altså en masse veje, der går rundt til de der hangarer. Og de går i den rundkreds, så man kommer ud igen, så jeg kan finde vejen igen. Og så skal jeg til højre her. Det kom fra den anden vej, kom lige fra. Og så skal man til højre her. Kom den anden vej fra der. Det er ved mørkt. Og jeg kan sætte lys på. Og der er nogle problemer med lyset. Det forsvandt også det, for det var så mørkt. Jamen, den har vi set. Men vi skal tilbage på den anden vej. Den går sådan en stor rundkreds. Og der er altså også noget op der. Så er der også vej her. Men